når ønsket kun er værd til behag. Men det liv, som han lovede, var ikke det, hun lever i dag. Men hun tager aldrig over de mange skøre ting, som han har gjort. Nej. Der er altid spil og varm med, om han er nok så stor en lort. Hun er en god hjertekvinde, som kan lide en fundament. Hun har aldrig forstået ham, men hun gør det bedste, hun kan. Den ene dag er som den anden, men hun har aldrig glædet til sin mand. Nej, hun har alt, hvad hun ønsker, det siger i hvert tilfælde han. Han gør, som han lyster, og altid på de gode venners lag. Hallo, det er mig, skat, jeg kommer sent hjem i dag. Hun sidder med sit tv, hvor vi når den udspiste mad. Men når han kommer hen af morgen, så gør hun klar til hans bad. Hun er en god hjertekvinde, som kan lide en wundermand. Hun har aldrig forstået ham, men hun gør det bedste, hun kan. Den ene dag er som den anden, men hun har aldrig glædet til sin mand. Nej, hun har alt, hvad hun ønsker, det siger i hvert tilfælde han. Hun lever mest af piller, og skyller dem på sjælen ned med vand. Men der skam ikke noget i vejen, hun har jo verdens bedste ven. Så det er da klart, han blev forvirret den dag, da hun havde taget gas. Og han skrev, der står varm mad på den sædvanlige plads. Hun var en god hjertekvinde, som kunne lide en wundermand. Det sagde præsten med graven, og alle øjne stod i vand. Den ene dag var som den anden, men hun har aldrig klaget til sin mand. Det sagde præsten med graven, og alle øjne stod i vand. Det sagde præsten ved graven, at han er også kun en mand.